Hvad så folkens, i dag skal vi ind og besøge sådan et hjemsøgt hus. Nej, en morders hus, der har dræbt mange børn. Og han er blevet dræbt af en mand. Man har faktisk aldrig fundet ud af, hvad manden hed. Og det skal vi ind og undersøge, om der stadigvæk er lyde derinde. Så ja. Jeg spørger, om der er ting af. Men altså, det er faktisk lidt uhyggeligt at tænke på, at ham manden, der har dræbt mange børn, han faktisk er død. Jeg tror, det vidste jeg ikke. Altså, før i ikke så lang tid. Men jeg ved ikke, kan kameraet se det derovre? Jeg ved det ikke, men det er lige meget. Derovre, der var sådan en hønsebur. Og der puttede han mennesker i. Og der puttede han ild under det der. Og så, ja, så brændte de op. Så dræbte han dem på den måde. Og videre til næste, det er, at den her men altså, den her ikke også, den tog han, nu er det med sørgelig, han tog den sådan her, lad os lege. Han tog den her ikke også, så gjorde han sådan her med hovedet, og så gjorde han sådan her, hvis der var et hoved, så gjorde han sådan her med børnene. Og så videre. Det er det her. Hvad var det der? Ja, men det her hen, der begravede små børn, mens de var levende. Og kom ud. Hvad er det der? Okay, hvad? Hvad? Det skal jeg så hen og tjekke det der. Hallo? Ja, hallo? Hvad? Hallo? Er nogen her? Hvem er du? Hallo? Hvem er du? Hallo? Hvem er du? Hvor er du? Nej, please, please, please! Yeah.